Hej alle sammen, mit navn er TNT, og velkommen tilbage til FDL Faster Than Light, hvor vi er i gang med at komme igennem næsten af skibet. Det var den sidste, var det ikke? Jo, det var. Jo, jeg har en ting. Ja, jeg synes nok, jeg havde en Type-C her. Og bum bum. Okay, mind control, hacking, clone bay. Lidt spændende, kun et våben, en chain laser, den tror jeg slet ikke, vi har leget med. Men vi får da et problem, så snart der er noget, der har mere end to shields. Så må vi jo bruge mind control og hacking. Men nå ja, vi kan bruge mind control på ham gutten, der er i... ikke engine room, den er pilot room thingy. Deres, og skibet hedder Aeolimax. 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 Det er meget mundret, er det ikke? Og har vi to slok? Tre sloks. Altså bare slok det hele? Det er det, okay. Det er så nu selvfølgelig også, hvad en slok kunne. Og hvad har vi der? Sådan, og den bruger, hvis... Den bruger en drone part i hvert fald, dem har vi 15 med. Vi har kun et missil, vi har da ingen missile weapon, så... 16 fuel... Hvor langt kan vi komme rundt her? Kan vi gå hele den vej rundt, og så flyve lidt rundt ind i den der nebula, inden vi bliver nødt til at smutte? Lad os prøve at flyve ind i midten. Og se, hvad vi kan finde noget spændende ting. Vi kan købe fuel allerede. Ja, lad os bare købe alt det fuel. Det er noget af det billigste, man kan finde i det der. Ja, lad os bare flyve lidt rundt. Hvorfor fanden der være noget spændende? Ingenting. Okay, det er jinx, TNT. Don't jinx it. Sker ingenting. Hey! Og de har en teleporter. Damn, og missiler. Fantastisk. Og hvor er du hen? Vil du egentlig mene... Det vil du... Vi har fucking dobbelt døre. Fantastisk. Kan vi mind control ham? Kunne vi selvfølgelig godt, men det tror jeg er et dumt træk. Jeg vil hellere bruge min mind control på dem. Rum. Åh, det banker bare én skade godt, så jeg tror vi bliver nødt til at nakke ham. Og skal vi ikke mind control min lille mantis? Så burde vi kunne ramme glasvåben. Bingo! Ja, selvfølgelig så nakkede den nogle forkerte. Der... Du nakkede ikke lige min våben. Din... Oh god. For fanden da. Ja, og så tilbage på jeres pladser. Fiks min våben. Det var til at tage 100 år. Fikse. Tak for det. Nej, der er jo... Vi har ingen dodge change. Ja, og så er lige min shield også fantastisk. Oh my god, der er langt om til det der rum der. den bliver bare ved med at skyde. Ja, selvfølgelig gør den det. Jeg røg mine døre. De har ikke nogen dodge chance, så lad os bare skyde her. Ja! Lige inden den nåede at skyde. Fantastisk. Kan vi ikke lige have mind control et eller andet derinde? Jo, fantastisk. Skyde på deres ships. Synes jeg. Nej. Pis. Jo, se. Der kan man... Nej, det kunne man ikke. Hvorfor kunne man ikke det? Den havde ikke skudt begge to. Det var træls. Lige min knyder. Sådan. Ned med dig. Tak for det. Nu er der ild i ting. Godt så. Der er også ild dernede. Yay. Lad os skyde. Lad os se, det plejede man at kunne. Der plejede man at kunne vælge, hvilket enkelt skud, der ligesom gik stedet hen. Nej, vi skal have noget mere scrap ud af det her, kammerater. Det der, det er simpelthen lige lidt nok. Jeg kunne måske... Nej, de flygter bare rundt, indtil skibet springer i luften. Jeg overvejede bare at vente, til de alle sammen var døde, men det kunne jeg faktisk gøre nu, tror jeg. Nej, fordi de eksploderer på et eller andet tidspunkt, så det er lige meget. Dø bare! Det vil bare tage længere tid. 14 scrap, det var lidt bedre. Distress! Og problemet er, at nu har vi kun slugt dudes.
Ah, vi kan ikke engang. Jeg håbede, vi kunne hoppe over der. Det kan vi så ikke. Så vi skal derop, og så den vej ind. Okay. That we have to do then. Hey, let's grab. Skal vi få. Så vi kan få den online, så vi kan heal lidt op, nu når vi havde et slagsmål ombord på skibet. Vi er ikke død i første sektor endnu. Oh, hvad er Nina Smoren? Rebel Space Station. Sensors. Hvad har de? Det kan jeg godt tage, de har ikke noget skjold. Wow, til gengæld har de fucking cloaking. Dammit. Jeg gad ikke bruge sådan en hacking ting på det, fordi det ville koste en phone part. Kan jeg vide, om jeg kunne tjekke, at de havde cloaking? Det kunne jeg nok godt. Det var nok godt. Nu fremmer selvfølgelig. Give me my shields back, please. Jeg glemte også at fikse min dør. Nej! Oh my god, den er langsom. Selvfølgelig misses den, og den fik lige lov til at skyde først. Det er ikke fantastisk. Fix my doors. Og så fix min clone bay bagefter. Missed me! Nee. Du er min repair dude, fordi... Nå, hvorfor har jeg ikke nogen i engine? Og det er fandme dumt. Han skal i Indien sammen her. Indien er noget vigtigere end, end Shields. Det giver ham bedre dodge chance. Ikke, der er jo 20%. De der 5% ekstra, det kan godt gøre en stor forskel. Ja, hold nu op med det cloaking pis og lad mig skyde dig. Jesus. Den er godt nok meget, meget langsom til at starte med den der. Så bliver den lidt hurtigere den vejen. Ah, der var ting også. Nice. Jeg troede bare, det var sådan en sensor station, hvor der bare var, ja, så vi fik overblikket over det hele. Ah, bum bum bum. Okay. Så er der shields først. Ah, flere teleporters, Jesus. Ah, det er ham, der ikke kan klare sig selv. Han har ikke særlig meget liv. Nu bliver jeg nødt til at hjælpe kammerat. Ouch. Ja, det hjælper ikke så meget. Nej! Jo. Kom. Virk på dig. Ja. Åh, han er allerede begyndt at fikse det. Det var egentlig lidt træls. For vi vil meget gerne. Åh, crap. Dodge chance! Ah, de ramte alle sammen. Godt så. Du må godt bare skyde. Tak. Ja, nu fik han sin shields igen. Det var lidt træls. Jeg har ingen shields lige nu. God. Sådan, tak for det. Og fix min fucking shields. Okay, fix min shields, tak. Fuck dodge chance. Allerede nede på halv liv, det er ikke helt godt. Og hvem er det, der rent faktisk kan finde ud af det? Det er dig, ja. Eller lige safe de der stations. Hey, vi får en masse scrap ud af det mindst. Nu er det så, at vi godt lige kan bruge en straw, for rent faktisk kan bruge det. De er sgu repareret lige så hurtigt som humans, jeg synes godt, de er lang tid om det. Den kære slok, mand. Men det er deres specielle evne, som I kan se, det er, at man kan se, hvor de er henne på deres skib. Der var selvfølgelig en store, nice. Der var et eller andet, jeg godt lige ville, det kan jeg ikke huske, hvad var. Men ja, lad os, skal vi lige prøve at flyve derop først. Bum, breathing through and content cargo ship. Ja, ja, det er fint. Store! Repair! Du kan ordentligt åbne, hvis der er nogen. Jeg er der ikke en midway til gengæld. Der var faktisk en nummer 2 chain laser. Og de koster alle sammen 65.
Hvad giver den en? Den giver 32. Jeg har ikke rigtig noget, jeg kan sælge. Jeg kan sælge min slok på Pet, den er altså ret god. Fordi hvad, hvis jeg, nu har jeg så ikke fået en holdbuis, så hvis jeg havde det, så ville de reparere sig selv. Det er altså virkelig nice. Ah, skal jeg bare repair op? Jeg vil virkelig godt have en ekstra chain laser. Fordi den vil jo line perfekt op. Fuck det, det gør vi sgu. Bye. Og vi har stadig nok til at repair op. Nu skal vi så bare lige have nok i våben også. Til det kan lade sig gøre. Det er to til. Det burde ikke være uladsiggørligt. Hvis vi kan få to chainlasers online, så tror jeg, det ser rigtig godt ud. Har vi virkelig? Det har vi. Nice. Vi kan bruge ikke musikker lige nu. Og her kan vi godt jobbe lidt rundt, inden vi lige vinder i Nebula. Åh, oh, crap. Det skulle jeg. Okay, lad os se, hvad skal vi bruge her? Vi har ikke nok til at have vores... Sådan der. Så er vi godt nok ikke noget oxygen. Men hvem fanden skal også få oxygen? Ja, så kan I jo gå over og slås med ham. Hvor han så indslået hende der. Så har vi nemlig stadig vores mind control, så når vores laser rent faktisk charger op, og kan vi sørge for, at vi rent faktisk rammer. Og han har kun den der beam, så han burde ikke kunne komme igennem. Mind control, die. Og mine folk, de overlever fantastisk. Du har vores dude der, og vores dude der. Så jeg skal lige safety der på sidst, det glemmer jeg hele tiden. Sådan. Safe positions, det kan vi skal gøre nu. Han ser vores... det ser fint ud med vores egen oxygen. Vi er ikke ved at dø endnu. Kom så, chain laser. Må godt lige skyde lidt hurtigere. Ej, den kan kun blive plus 3, okay. Nå, nu fik de begge deres... Oh, damn. Begge deres våben online lige for at, fordi der er shield dernede. Og vi skal have nogen til at fikse vores oxygen. Så vi kan få den online hurtigt. Bum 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 bum. Nej. Kill him. Tak. Yep, oxygen, og så skal vi ikke dø, ligesom vi gjorde i nogle af de tidligere afsnit. Wow, der var en, der glemte at tænde for oxygen. Jeg ved ikke, hvem det var. Det var en anden spade. Han havde ikke fattet noget af det hele. Bum bum, 15 square feet ud af det. Ja, nu bliver vi nødt til at gå hen til exit, for ellers så kunne... Eller hvis vi kunne gå ned til den der nedunder, så kunne vi faktisk have taget den først, men så heldig skulle vi ikke være. Skal vi lige vente til vores... Nej, nu kan vi lige starte op her igen. Sådan der. Næste sektor! Vi nåede rigtig gennem sektor 1, med næsten fuld liv og en dobbelt laser thingy, hvis vi ellers bare nogensinde kan få power nok til det. Lad os lige se, hvad venter på os. En Zoltan eller Andy? Den må faktisk være. Bum bum. Det ved jeg ikke, det får vi at se næste gang, hvad jeg vælger. Bye bye.